Så er det powderdag. Endelig. Jeg ved ikke, om man kan se, hvor meget det sneer. Hvad har I noget at sige til dagen i dag? Nej. Har du noget at sige, Simon? Jeg tror, jeg skal ud og bukke en ældre dame i det gode vejr. Ja, det er faktisk en historie, vi ikke kan snakke om endnu. Det er fordi i går, der valgte Jakob lige at takle en gammel dame. Så hun var nødt til at blive hentet med hovedet. Så hun troede, hun havde brækket ribbenene. Så hun blev hentet af ambulance og så videre, men der var ikke sket så meget. Så nu håber vi på at nedlægge nogle flere gamle damer. Hvis vi ikke kan nedlægge nogen i byen, så må vi jo gøre det på en anden måde. Jordan Belfort, stacking penny stocks while I'm flipping these birds. Sipping on Ciroc, trip 'em up with the words. I done popped a Molly and I think this be my third. Jordan Belfort, Jordan Belfort. I've been getting dirty money, Jordan Belfort. Stacking penny stocks while I'm flipping these birds. I just flipped a birdie, money so dirty. Got my bitch a mate, birdie like Furby. I came and made a her på billedet kan man lige se Simon. Ligger inde i træerne. Lige på skovtur, der kan man se en ski. Og han får fat i den. Ui, han kan næsten nå den. Og han har den. Sådan, Simon! While I'm flipping these birds, sipping on Ciroc, trip 'em up with the words. I done popped the Molly and I think this be my third. Jordan Belfort, Jordan Belfort. I've been getting dirty money, Jordan Belfort. Stacking penny stocks while I'm flipping these birds. Jordan Belfort, Burberry shirt, LV loafers on my sofa in Bel Air, turning up daily 'cause we can't turn down at work. I've been lighting loud lately, like my volume keeps on work, and my cologne is Versace. Medusa got me stoned. I'm always signing something, but I usually like to smoke. We've been long time friends, me and Ben Frank. Every fucking day needs a ride from the bank. Motherfucker, y'all don't know me, you ain't in my tax section. My wallet ain't fat, didn't DM straight flexing. I can call your bitch back and she checking her reception. Bitch with double D's, she's all up on my erection, and I'm in the ovaries, but I ain't about affection. So easily to sober me, just smokes and never gets it. Sometimes this life seems a little special, especially when they tell me that I ain't something special. I've been getting Jakob the Killer. Sidder vi lige og nyder en øl her. Grandma Slayer. Jeg er ikke bange, man kan sige, at jeg brækker ud ribben på den andre, var. Uden at show, uden eneste hygge, jo. Ja, ikke også? Nå, men må vi lige sidde her omkring? Hvad? Må vi sidde her? Ja. Det var faktisk til at sige. Hvad er der sket? Det der er sket, det er, at der ikke var plads over på den anden side. Der er fuldstændig fyldt. Og vi gad ikke at sidde indenfor, så vi satte os bare herude. Og så har der været sådan 20 servitricer over og sige, at vi skal rykke os. Så valgte jeg at gå ind og købe en øl i stedet for, og så satte vi os der. Så det er sådan set det her, vi er nødt til. Så nu er de skal tage det skilt på derovre. Der kan man så lige se den anden side, der var fuldstændig.
Så er Simon de valgt at få en fucking Super Alfa. Jakob. Hvordan har vi det med at være med på i dag? Jeg tror, jeg har det. Skål. Skål, gutter. Fuck, det smager godt. Fuck, du er langsomt. Hvad mener du, Jacob? Hvordan gør I det der? Hvad mener du, Jacob? Hvordan gør I det der? Altså, prøv lige at kigge på Kring og Jais. Og kigge på Jacobs. Det siger bare... Altså, der er en grund til, at Jacob ikke skal med de næste 2 måneder. Og det der, det er grunden. Eller en grund til, at han kommer fra musikklassen. For Gym. Så er det sidste dag på ski. Vejret er 10 grader i bunden. 5 i midten og 2 på toppen. Og det er bare luksus. Ja. Så jeg tror, det her det bliver vores eneste run. Nu er vi lige på vej op med T-liften for første gang. Det er sgu ærgerligt. Jeg havde halvanden super fantastisk uge med perfekt vejr og masser af sne. Og i onsdags begyndte det at blive plusgrader. Og så røg halvdelen af den sne, der faktisk faldet. Ja. Så. Altså, det ser stadig pisse lækkert ud her. Men ja, det er det. Nu skal vi videre til Seattle lige om lidt. Efter vi lige har haft en nat i Vancouver. Men ellers var det for skiferien.